People who buy a used car worry about the car's history. But is this worry justified? Is it possible to erase what has happened in a used car? At Starmark, we sell used premium cars. We claim that we can erase the history of any used car using our unique 60-point mechanical and cosmetic cleaning program. We claim that whatever happened didn't happen. We wanted to put this claim to the ultimate test. So we invited one of Denmark's most skilled crime scene investigators to test us. Velkommen til. Tak skal du have. Jeg hedder Jørn Moos. Jeg har været efterforsker i politiet i 37 år. Jeg beskæftiger mig. Jørn solved Denmark's most notorious crime case. The infamous terror-related Blekinge-gade banden case. The lead trace was found in a car. Det, som det her eksperiment går ud på. Now the task for Jørn is to investigate our three cars for traces and thereby see if he can tell us what has happened in them. Når jeg kommer til et gerningssted, så bruger jeg allerførst min sanser og min fornemmelse og så mine øjne. Grunden til, at jeg er anderledes i forhold til andre efterforskningslæger, det er, at jeg er utrolig nysgerrig. Og så er jeg rigtig grundig. Man skal fastholde de spor, der er derude. UV-lys bruger man til at afsløre, om der er organiske spor. Traditionelt er det blod, spyt og sæd, som politiet de leder efter. Det er altid spændende, når der er nogen, der siger, der er ingen spor. Det tror jeg ikke på. Der vil altid være spor at finde på et gerningssted. I bil nummer 1 har jeg fundet, hvad jeg tror er fingeraftryk. Der sidder på en forkromet liste, der går over til selve instrumentbrættet. I bil nummer 2, der var formentlig et biologisk aftryk hen ved siden af gearvælgeren. Det kan enten være, fordi man nyser, eller man pusser næse, eller en, der har lavet den uhensigtsmæssige reaktion derinde. I bil nummer 3, ved den venstre fordør, der var rester af nogle børstehår nede ved knapperne. Hvad kan de stamme fra? Det kan være fra en børste i forbindelse med rengøringen. Det kunne jeg forestille mig. Okay, ja. Man kan ikke se det med det blotte øje. Men vil du kunne sige, hvad du tror, der er sket i de tre biler? Nej, det kan jeg ikke. Vil du gerne se, hvad der er sket i dem? Ja, det vil jeg da gerne. Det her, det er bil nummer 1. Det er imponerende, at de kunne komme derind. Ja. Så kommer nummer 2. Ja, vel så. Og nu bil nummer 3. Det er rejepiller. Ja, vi skal fremsomme. Ja. Har du nogen gode idéer? Tænker på, at den der skib skal sejle i nat, måske? Logien er jo god. Logien er jo meget god. Ja, ja, den der overgår jo min vildeste fantasi. Jeg var indvendig ved at dø af grin, da jeg så rejepilleren. Ja, det var noget af det mest vilde. Også i forhold til, at der ikke var nogen spor derind. Hvis Blekinge-gadebanden havde afleveret deres biler hos Starmark, så havde det været uendelig svært. Starmark. Whatever happened, didn't happen.